Overgangen fra jægersamler til bondekultur bliver kaldt landbrugsrevolutionen. Ændringerne af hverdagslivet skete gradvist. Derudover fik hver enkelt bonde forskellige husdyr og kulturplanter. Efter landbrugsrevolutionen. Landbrugsrevolutionen og den industrielle revolution ændrede hele grundlaget for den materielle produktion. Hver enkelt bondesamfund blev nu selvforstyrrende, hvilket vil sige, at det enkelte bondesamfund også producerede en selvforsyningsøkonomi. Sult og hungersnød truede derfor bondesamfundet, når høsten slog fejl. Efter industrialiseringen blev det industrilandenes investorer, handels- og transportforetagender, som høstede de store fordele af de ændrede tilstande. Derudover blev der en stor ulighed i verden. Efter industrialiseringen blev der blandt andet bygget jernbaner, oceangående damp- og motorskibe, lastfly og konserveringsmidler i industrilandene, hvilket gjorde livet lettere for menneskene, da der blev beskæftiget sig inden for disse erhverv. Der blev ifølge af industrialiseringen også oprettet en fødevarepolitik i det 21. århundrede. Bioteknologisk udvikling. Ifølge eksperter er der muligheder for nye landbrugsteknologier. De mener desuden, at verden kan blive mere selvforsynende, og at madproduktionen kan stige voldsomt, hvis råvarerne bliver genmodificeret, så planterne vokser sig større. Der er dog både problemer og fordele ved genmodificerede råvarer. Befolkningen i rigere lande vil ikke spise Frankenstein-mad, hvilket vil sige, at genmanipuleret mad. Dog går medlemmer af FN ind for brugende bioteknologi, når det kommer til behandlingen af fødevarer. Dette for at undgå mere bistandsarbejde. Derudover er landmændene bekymrede over bioteknologien, for hvad vil der ske, når frøene fra planterne skal danne grundlag for fødevareproduktionen? Optimistiske økonomer anbefaler øget liberalisering af verdenshandlen med mad. Kritisk ved dette udsagn er, at rige lande prioriterer deres egne muligheder for selvforsyning frem for verdenshandel. Nye liberale siger, at produktionen i mange ulande vil vokse, hvis de rige lande i EU og Nordamerika stopper med at yde støtte til deres egen landbrug. De bør åbne hjemmemarkeder til fri konkurrence. Dette kræver nye verdensaftaler, der skal sikre konkurrence på lige vilkår. Og ved det kan der opnås større indsikkerhed, billigere kvalitetsprodukter og højere afregningspriser af råvarer. Hvordan kickstartes Malis økonomi? Siden årtusindskiftet har kontinentet oplevet en usædvanlig økonomisk vækst, der har ligget på omkring 4,5% om året. Afrika er i dag en af verdens hurtigste voksende økonomier, hvis samlede størrelse er i samme omfang som Brasilien og Ruslands. Projektet i filmen omkring sukkerplantager vil prøve at kickstarte Malis økonomi ved at samle flere forskellige småbønder i et stort og moderne landbrug. Mange af bønderne var dog skeptiske over dette og vil ikke sælge deres jordstykke til projektet. Hvis nogen tager ens jord, hvordan skal man så overleve? Diverse lande opkøber jorden i Afrika, og derfor tager de bøndernes jord. Når lande såsom Kina og Saudi-Arabien opkøber landbrugsjord i Afrika til at forsørge deres egen voksende befolkninger, da deres jord ikke er frugtbar nok, kan det skade Afrikas befolkning. Det kan efterlade en befolkning uden jord og arbejde, og derfor forværres kontinentets sultproblemer. Dertil vil oprettelsen af sukkerrørsplantager være med til at fælde smørtræerne, som kvinderne er afhængige af. De bruger disse træer til at udvinde shea-smør og indsamle shea-nødder på træerne, og det er derfor deres levebrød. Den første kilde, som er filmen Kampen om jorden, hvordan brødføder man hele verden, er en førstehåndsberetning, fordi filmholdet og produktionen har været i landet og været dem, som har oplevet den her situation. Vi vurderer det derfor også af en troværdig kilde. Den anden kilde, som vi har brugt, er Kristeligt Dagblad. Det er en andenhåndsberetning, fordi der blandt andet er interviews i artiklen. Derudover har de indsamlet fakta omkring det her emne. Vi vurderer det til at være en troværdig kilde, fordi de refererer til virksomheder, som har en god viden om det her emne. Filmen Kampen om jorden fokuserer meget på, hvordan det, den vestlige verden, gør ved Afrika, påvirker bønderne, der har dyrket jorden i de sidste mange år. Filmens fokus er primært negativt, da bønderne mener, at uanset hvad de vestlige magter gør, så kommer det til at have en negativ indvirkning på, hvordan befolkningen i Afrika lever. Bønderne mener, at alt, hvad udefrakommende, er farligt og ubrugeligt. Dette skyldes i høj grad uvidenhed. I tekstmaterialet er holdningerne omkring, hvordan globaliseringen påvirker et uland som Afrika. Andet et citat, der hedder, Afrika kan brødføde sig selv, men dog alligevel ikke grundet Japan. Det er fordi, at Japan har købt store dele af jorden i Mali. Holdningerne er i bund og grund
at selvom vi tilfører noget negativt, kommer der også noget positivt. Altså kan man ikke kun få gode ting, uden også at få nogle dårlige med i købet. Sammenlignet er holdningerne i de to forskellige materialer vidt forskellige, hvor filmen kun fokuserer på de dårlige ting ved globaliseringen af Afrika, så fokuserer artiklerne mere på en gylden middelvej. Det er jo tre øvrige fag. Hvis man kigger på dansk, så vil dansk kunne kobles på det her emne, hvor man kan gå ind og se på argumentationen i diverse artikler, man finder, hvorpå man kan se, hvordan de argumenterer for og imod det problem, hvor jord sælges til diverse lande. Dertil kan man også benytte sig af en kommunikationsmodel, hvor man skal analysere, hvordan der kommunikeres med resten af omverdenen i denne film, for at fortælle om det stigende problem med opkøbning af jorden. Hvis man kigger på international økonomi, kan man se på, hvordan landets økonomi i øjeblikket er, for eksempel Malis økonomi, og hvordan den vil kunne se ud, hvis disse sukkerrørsplantager bliver en succes. Derudover kan man stille en masse hypoteser, om det rent faktisk vil hjælpe Malis økonomi, hvis der bliver oprettet disse plantager, og om det vil ødelægge afrikanernes indkomst ved, at plantagerne bliver lavet, da der nu skal fældes en masse træer, og jorden tages fra dem. Hvis man så kigger på det engelske fag, vil man kunne se på, hvordan disse forandringer vil påvirke befolkningens kultur i Afrika. På dette område vil man også kunne komme ind på, hvordan USA har påvirket landet, og hvordan man kan se dette. Hvis maden blev fordelt lige over hele jorden, ville det være slut med sultproblemer. Men hvis man ikke solgte jorden til f.eks. Kina, ville Afrika blive mere selvforsynende, og på den måde sælge nogle af deres overskydende produkter eller råvarer videre til andre lande. Det er fint nok, at afrikanerne skal være selvforsynende, men i bund og grund er det ligegyldigt, om det er afrikanerne, der producerer selv, eller om det er andre lande, der producerer i Afrika.